Vi skal lære, hvad omkreds er. Først måler vi. Først laver vi en firkant. Så måler vi siderne på den. Den her side, den er 29. Og den her side, den er 31. Og så den her side. Den er også 29. Og så den her side. Den er også 31. Så plusser vi så alle siderne med hinanden. Og så siger vi 29 plus 29 plus 31 plus 31. Så siger vi 9 plus 9, det er 18. Plus 1, det er 19. Plus 1, det er 20. Så skriver vi 2 i mente. Og 0 her. Så siger vi 2 plus 2, det er 4. Plus 2, det er 6. Plus 3, det er 9. Og plus 3 mere, det er 12. Og så giver det 120. Det var så det. Og så har I lært, hvad omkreds er. Og nu vil jeg lære jer at udregne arealet af en firkant. Først tager jeg jeres areal og laver en firkant. Når I så har lavet jeres firkant, så skal I måle alle sider. Den her side er 30 cm. Og den her side er 31 cm. Så ganger I 30 med 31. Ja. 3 gange 1, det giver 3. 3 gange 3, det giver 9. Så putter I et 0 hernede, og så giver I 0 gange 1, det er 0. 0 gange 3, det er 0. Så lægger I det sammen. Det giver 3. Og 9 plus 0, det giver 9. Og 0, det er bare 0. Så der har I det. Nu ved I, hvordan man udregner areal af en firkant. Vi siger, hvordan man finder omkreds af en cirkel. For man siger jo diameter gange pi. Diameteren, det
er 58. Så skal jeg lige finde kridtet. Så. Og pi ser sådan her ud. Og det er 3,14. Så ser vi 3,14 gange 58. Så ser vi 4 gange 8, det er 32. Så 3 mente. Så 4 gange 5, det er 20, plus 3, det er 23. Så putter vi 0 hernede. Så ser vi 1 gange 8, det er 8. Og 1 gange 5, det er 5. Så siger vi 3 gange 8. 2 nuller på. Husk de 2 nuller nedenunder. 2 nuller. Så siger vi 3. Så siger vi 3 gange 8. Det er 24. Og 3 gange 5, det er 15, plus 2, det er 17. Så lægger vi det sammen. Det giver 2. 3 plus 8, det er 11. I det mente. Det plus 2, det er 3. 3 plus 5, det er 8. 8 plus 4, det er 12. Så i det mente. 1 plus 7, det er 8. Og 1, det er bare 1. Det er så omkredsen på en cirkel. Jeg skal vise jer, hvordan man regner arealet ud af en cirkel. Først, så skal vi finde diameteren. Det gør du ved at tage lineal og finde cirka midten på din cirkel. Det er meget nemmere på ternet papir. Og så skal du finde radius. Radius, det er halvdelen af diameteren. Det kan så i det her tilfælde er sådan cirka 25. Og så skriver vi 25 cm. Og så kan jeg regne ud, at diameteren den er 50 cm. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal finde ud af, hvad arealet er. Og det gør man ved at sige radius gange pi. Og pi, det er 3,14. Og den skal vi så bruge i det her regnestykke. Så først tager vi 25 gange 25. Det er 5 gange 5, det er 25. 5 gange 2, det er 10, plus 2, det er 12. Så skriver vi et 0-tal. 2, 5, det er 10. Så skriver vi et tal heroppe. Og 2 gange 2, det er 4, plus 1, det er 5. Så tager vi 5 her, fordi det giver det. Og husk altid 2 streger under facit. Så tager vi 5 plus 0, det er 5. 2 plus 0, det er 2. 1 plus 5, det er 6. Og så har vi, hvad 25 gange 25 giver. Så tager vi 600. Nej, vent, undskyld. Pi, altså 3,14 gange 625. Så tager vi 4 gange 5, det er 20.
4 gange 2, det er 8, plus det er 10. 4 gange 6, det er 24, plus 1, det er 25. Så har vi først det. Og så tager vi 0-tal, og så tager vi 1-tal. 1 gange 5, det er 5. 1 gange 2, det er 2. 1 gange 6, det er 6. Og så tager vi 0-tal mere, og så jo længere ned vi kommer, jo mere skal vi sætte et 0-tal på. Så tager vi 3 gange 5, det er 15, og et i mente. Og så 3 gange 2, det er 6, plus 1, det er 7. 3 gange 6, det er 18, plus, nu skal vi se, ja, det er 18. Og så plusser vi alt det her skidteras sammen. Så det er 0, 5, 12, 8 plus 7, det er 15 plus 1, det er 16. 16. Og så 1 plus 8, det er 9. Og så er det 2 her. Og så har vi 2 kommaer heroppe. Og så sætter vi sådan der. Og det er så sådan, man regner arealet ud af en cirkel.